Godmorgen. Alle i bord. Oh my god. Fuck, mit hår sidder egentlig dårligt. Jeg har ikke engang sat det der. What the fuck. Nå. Men lige, det er faktisk et halvvigtigt emne, vi skal snakke om. Så lad os komme til sagen. Der er sikkert nogen, der sidder under sig. Ben, du er bare en idiot. Hvorfor du slettede mig på Skype og bla bla bla. Vil I høre historien? Jeg sad og livestreamede. Eller I får ikke valget om at høre historien. Jeg fortæller dem bare. Jeg sad og livestreamede. Eller jeg sad ikke. Hvorfor? Jeg sad og livestreamede. Og så kommer der en jord ind. Og siger han vil date os mig. Og det tror jeg ikke på. Fordi der er så mange der fyrer så meget lort af en just dags. Og så ender det som at han gør det. Og han bliver ved. Og idioten kan simpelthen ikke finde ud af stop med at fucking date os mig. Fordi jeg ved ikke, han mangler måske et liv. I don't know. Og det, jeg ved han fik min IP via Skype, som der var omkring 100-200 der havde. Helt smart var det heller ikke den. Ikke det bedste gennemtænkt, men jeg troede ikke folk kunne finde på det. Fordi jeg så det bedste i alle, men så det bedste i alle sammen. Og jeg ved godt, det en smadrede det for alle. Men sådan er det bare, jeg er nødt til at se forholdsreglerne. Så det er simpelthen på grund af, at jeg er blevet delt også flere gange, imens jeg livestreamede i nat. Og derfor har jeg så valgt at slette alle på Skype. Så det er ikke fordi, der er noget, jeg er sur på jer eller noget, hvis I er blevet slettet. Det er bare simpelthen fordi, at jeg er blevet delt også, og jeg var nødt til det. Det var bare lige det. Men er stærkt tilbage. Lol, det lyder så ringe, det der fandt. Koko, godmorgen. Åh, oh, se mit øje, se mig. Ups, for gæld, se det øje, se det øje. Åh, åh. Åh, hvorfor er jeg så mærke på? Jeg vil ikke blive genkendt. Så der, så enkelt er det. Så fik jeg også først klaring på det. Nå, men, koko, godmorgen. Og ses i næste video. Det bliver nok noget bedste venner. Men hvad ved? Godmorgen.